Jeg søger dette job som konsulent for Dansk Industri, da jeg tror på, at vi kan få lovforslaget igennem. Lovforslaget går ud på, at det skal koste penge at gå i gymnasiet. Det skal koste 80.000 kroner om året. For det første vil dette forslag betyde, at vi som virksomhed skal betale mindre i skat, og derved styrkes vores konkurrenceevne over for vores konkurrenter. Vi er interesseret i, at gymnasieeleverne er dygtige på det tekniske og naturvidenskabelige område. Og da det koster penge at gå i gymnasiet, vil eleverne derved blive tiltrukket af lige præcis vores område, da der her ligger gode penge i fremtiden. Og hvis de selv betaler, bliver de også mere engagerede, for man passer bedre på noget, som egentlig er ens eget. Man kan søge indflydelse gennem 4 kanaler, som vælger gennem interesseorganisationer, gennem situationsbestemt politisk aktivitet og gennem brugerdemokratiet. Vi er en stor interesseorganisation med store ressourcer, vi har stor økonomisk kapital, organisatorisk styrke og faglig ekspertise. Vi har desuden stor institutionel og strukturel magt. Med vores faglige ekspertise skal vi fremlægge dokumentation, der viser, at de danske gymnasieelever klarer sig dårligt, hvilket blandt andet afspejler sig i de internationale tests, som PISA-undersøgelserne. Det er for dårligt, når vi er det land i verden, der bruger flest penge på uddannelse. Denne viden skal lægges til medierne, som skal sætte emnet på den politiske dagsorden, og derved fange folkets opmærksomhed. Medierne formidler dette til befolkningen. For at vores viden kommer ud til befolkningen, forenkler medierne spørgsmålet og stiller problematikken skarpt op. Medierne intensiverer sagen og lægger fokus på, at det er en stor katastrofe, at vores gymnasieelever er så dårlige. Det bliver altså gjort til et stort problem. Medierne vil selvfølgelig polarisere, men selvom medierne vil skabe uenigheder, har vi argumentationen på plads. Fordi vores problem er noget, der påvirker alle, vil emnet blive sat på vælgernes dagsorden, da de kan personificere. I denne proces benytter medierne sig af bevidsthedskontrollerende magt. Vi skal selvfølgelig også bruge vores økonomiske kapital på at reklamere og fremme lovforslaget, og derved udøver vi også bevidsthedskontrollerende magt. I dette tilfælde bliver Folketingets magt svækket, da medierne bestemmer den politiske dagsorden og vægter, hvilke ting, der er vigtigst. I håb om, at medierne manipulerer folket i den retning, vi gerne vil have, opstår der en tilslutning i omgivelserne til egenbetaling på gymnasierne. Der opstår et krav, som politikerne og Folketinget skal tage hensyn til og handle på. For at demokratiet kan betegnes som ansvarligt og effektivt, skal der skabes resultater, som er acceptable for folket. I den parlamentariske styringskæde er det suveræne folk, hvor magten udmunder og ender. Derfor er det vigtigt, at politikerne nyder en vis tilslutning, så derfor bliver Folketinget nødt til at handle, når folket opstiller et krav. I mellemtiden har vi taget kontakt til hovedsageligt de blå partier, som vi har regelmæssig kontakt til. Nu starter lovgivningsprocessens 4 faser. I idé- og initiativfasen kommer vi med vores idéer, og i den lovforberedende søger vi indflydelse. Vi søger indflydelsen så tidligt som muligt. I beslutningsfasen er der 3 behandlinger. I første behandling fremsættes forslaget, og der kommer kommentarer til forslaget. Efter første behandling sendes forslaget til behandling hos det pågældende udvalg. I denne fase anmoder vi om foretræde for udvalget for at yde den sidste indflydelse, som dog ikke er ret stor. I anden behandling indgår udvalgets betænkning, og der fremsættes muligvis ændringsforslag. Herefter kan forslaget gå direkte videre til tredje behandlingen, medmindre der er støtte til en ny udvalgsbehandling. I tredje behandlingen vedtages eller bortkastes forslaget, og hvis det bliver vedtaget, skal loven føres ud i livet. Det sker gennem implementeringsfasen. Er der egentlig andet, der kan påvirke Folketingets magt, så vores lovforslag kan komme igennem? Blandt andet EU. I EU kunne man have haft direktiver imod egenbetaling, men det har man ikke. Men i f.eks. England har man egenbetaling, hvor man betaler 35.000 kroner om året. Og sådan går det også i de andre europæiske lande. Flere og flere lande begynder at have egenbetaling på uddannelserne. Og dette kan også komme til Danmark på grund af den øgede globalisering og det samarbejde, der er imellem landene.
Den øgede globalisering er altså også med til at svække Folketingets magt. Jeg tror på dette projekt. Jeg tror på, at det vil lykkes. Vi har alt at vinde, intet at tabe.